Bliver det Donald Trump, eller bliver det Joe Biden? Så nærmere den tid af året, hvor de historieinteresserede synes, det nærmest er juleaften. Nemlig historiske dage i Øksnehallen på Vesterbro i København den 9. til 10. marts. Jeg har kigget programmet igennem, og det tegner som sædvanligt til at blive et overflødighedshorn af interessante samtaler mellem spændende mennesker, som har skrevet bøger om det, som har forsket om det, og interessante interviewere, som prøver at finde ud af, jamen, hvad gik folk rundt i fortiden og tænkte og gjorde og mente og sagde, og hvilke overvejelser gjorde de sig om fremtiden, og hvordan har deres handlinger påvirket os i dag? Altså kort sagt, hvad kan vi lære af historien? Og der bliver alle mulige slags samtaler. Jeg har et par stykker af dem. Jeg skal for eksempel tale med historikeren Lars Erslev Andersen om den amerikanske mission. Altså amerikanerne har jo opført sig lidt som en politibetjent i verden, fordi de mener, at de simpelthen har opfundet den dybe tallerken. Og det skal vi muligvis være glade for. Spørgsmålet er, hvad der sker, hvis amerikanerne melder sig ud af verden. Vi får jo et valg til præsidentposten her i november, et præsidentvalg, hvor det bliver lige lovligt spændende. Altså bliver det Donald Trump, eller bliver det Joe Biden? Hvis det bliver Donald Trump, så melder amerikanerne sig muligvis ud af verden og trækker sig tilbage i deres egen skal, hvor de sådan set har været før. Altså, hvad kommer det til at betyde for os? Det skal jeg tale med Lars Erslev Andersen om. God fornøjelse.